Det er bare sjovt. Han ikke ser øksen, der ligger der. Men der? Nej, det er sådan noget. Ja. En flaske. Der er et billede. Prøv at gå ind døren først. Så er der bare 300 zombier der inde og Ruby. Jeg ved, det eneste vi skal nu, det er at finde de der to sidste brain rooms. Jeg ved nu. Der skal du ind. Bup der, og så gå ind. Nu går lige over og kigge derovre. Jamen altså, det er det. Waste of time. Jeg går ikke lige valgt at kigge selv. Altså det her. Prøv at se det her. Slå. Jeg bare se min skills til at slå ting. Så gå ind. Der. Der skulle være. Så ved vi det. Nu skal vi se til den her. Så siger jeg, at der er en nazi zombie herinde. Vi skulle være herinde. Og vi er også sikre. På grund af ilden herinde. Den der. Ja. Again. Så tipper du bare det der. Jeg står der sådan og tænker, hvordan fanden kommer vi så videre? Og så prøver at se på ham der, du rører det nu. Hvad han gør. Så siger han, KØNNY! Og så siger han, prøv at se, han er levende. Subject number 12. Test subject 1B. Electro replacement. Se, hvad der sker. Emotion of reallocation. Han siger også nu. Skal vi se. Det ser rigtigt ud, det der. Jeg ved ikke, det er sådan der nogen. Hvad skal du finde for en? Det er A2, altså den der, lige nedenunder. 4. A2, den her. Wow. Nå, det er de der gule nogen. Det er den røde. Søg. Prøv at gå ned igen. Så kig. A2, 4. Det er nede helt på bunden af ude siden, så lige op lidt op. Ja, det er, ja. Det er der, hvor jeg er lige nu, så vi kan se, ikke? Jo, prøv at trykke. What? A2. Hvad? Nå, jeg troede, man fik sådan en, du ved, anal-inject. Nå, der er et checkpoint. Efter det. Men så er jeg ikke endelig sikker på den der fire. Rubik's svaghed er fire. Åh, oh, fire. If you only knew how satisfying the fire faces. Did you have actually done it? If you lock me away, I would just cease to exist. Out of sight, out of mind. You did. Can I gamble? Can I look at it? You did, didn't you? Oh, you were never out of my mind. I was never out of your mind. What are you doing? Huh? What? You sure? Yeah. I know, I saw it. It's more than. Now we learn Rubik here. Oh, my goodness, us. We come over this again. Can you? Okay, jeg tror, vi skal derned. Jeg ved ikke, hvorfor fanden jeg sniger mig, men... Sjov dig, så ved jeg løbe. Altså, fordi... Der går de der mellemrum mellem Rubik. Han er i live. Men det er med at kunne nå så meget som muligt, inden han kommer. Jamen, hvad så, hvis jeg laver ind i en anal? Bump. Og jeg tror, den dør her, den fører sådan til den anden side. Er det her? Den der. Den fører bare til den, der er låst. Tror du ikke? Nej. Okay, det er makabert, det der. Kan du se det der hoved? Der er ikke sig, der mist. Kan I dig, der mist? Jeg ved ikke, hvorfor fanden jeg er stealth.
Maximum frequency stimulation of cortical regions has proven less than effective. The subjects scream and scream, but they die much too quickly. Tailored settings achieve better results. The only question that remains is which regions to focus on. Fear, hope, consent, trust, envy. Three of these are pivotal, but which will open the way? Hvad så? Tror den er død nu? Jamen det var det, jeg havde håbet, jeg kunne nå at lige smadre ham en kæmpe stor nier. Er det der en... Det er en Rambo-kniv? Nej, det er en... Reload. Hey, det er også skide robot. Interessant. Ja, men faktisk, det vidste jeg ikke. Men altså, på den måde, faktisk, så kunne man, hvis du nu havde sigtet på den der, så kunne du have slået ham der ihjel dernede i, i tunnelen. Åh, mand, jeg har bare ikke lyst til det her sted. Ja, nu er vi ude igen. Tak for det. Så kunne du have sagt. Hvor fanden er det? Så er det sådan en meter døren der. Og den sidste. Prøv at se på døren der. Det er just one more to go. Ruby, du er skød. Nu mister vi godt nok øksen, men fuck det. Den sidste. Den er ikke inde den nederste. Jeg tror, den er bag den her dør, du ved. Okay. Nej, fordi vi skal... Vi skal have fundet de to ting først. De der to hjul. Ja, men det er det, jeg mener. Jeg tror, den er dernede. Jeg tror, vi skal ovenpå med midten. De to midterste dørene. Ja, ja, men altså, jeg vil sige, den der, den lige kom ind i døren. For satan. Ja, den var heftig. Ja, altså, du så altså. Jeg troede lige, fuck, nu havde jeg spildt et skud. Lige indtil, ja, du så nok, hvad der skete der. Så fandt vi egentlig ud af det. Ja, altså, det er jo fedt nok, altså. Okay. Which do we take? Så vi har ikke prøvet så mange herovre. Jeg tror ikke, der er nogen særlig gode ting i. Altså, det er bare 5.000 eller noget andet. Bring you, tak. Okay, 3 er dem her. Tag den. Nå, altså jeg vil sige, jeg ville hellere have haft noget brain juice til at upgrade. Fordi det betyder, altså lad os nu sige, hvis vi havde haft to nøgler, ikke? Og så brain juice, du ved, hvad jeg mener, ikke? Jeg har ret i at opgradere den fest, det er egentlig godt. Ja. Ja, fordi du så det, jeg stod og slog ham, altså splattede hans hoved, fordi... Jamen det gør jeg også. Ja, eller nej, det var dig, der gjorde det. Ja. Ja, men altså det er også det, fordi jeg stod bare der sådan der, da han ikke ville gøre det, så slog han bare i hovedet. Kan du høre den der lyd? Jamen det er lige der kører. Hvad den bare ikke om? Ej, det er lidt. Nå, du tænker på, at jeg skal gå ind den der? Ja. Så går jeg ind, så står Rubik der, så får jeg mit røve på den der. What the fuck? Okay. Altså det var en cheap death. Og det var sådan der, jeg sagde bare. Han må ikke engang komme. Det var sådan, her står jeg. Du må ikke gå ind. Jamen altså, jeg gik der, så... Og jeg sagde endda, altså nu kommer nok, og så... Jeg troede, at det var meningen, altså hvad var det? At du gik derind, og så kom han, og så kom der en scene. Ja. Så døde du. Ja, ja, altså det der var en cheap death, men det var altså også fedt på en måde. Det prøver jeg altså lige at gå derind. Jeg mener, for at se... Hvis jeg også dør, så skal vi ikke derind. Vi har fået en key, tror jeg. Ja. Han bruger lige næste. Ja, ja, altså, så vi har ikke de der 3 agonizing balls, men nu ved vi helt derhen, kan ligge de der agonizing balls. Ja, det var bare det. Jeg tror, hvis du åbner døren, så skal der ikke skide.
Because there are lower safe dials. It goes from 10 to 12,000. Og der skal du kigge på det billede. Der er to hoveder. Så det er to. Kan du følge mig? Eller også et lys. Skal vi finde den anden del et andet sted? Nej, det er hovedet, det er billedet. Ja, men jeg kan godt lide den der, hvor, altså, hvor jeg bare kommer ind, og så... Men altså den der, nu må du så åbne ikke lige, du ved. Det kan jeg se. Ja, hvorfor ikke? Ja, det er så meget, at jeg på. Det var meget cheap, den måde, vi døde på. Ikke godt? Eller jeg døde på det. Men det var også fedt, fordi det var sådan... Så går jeg... Og det fede er, jeg siger sådan... Nu kommer han nok ind og smadrer mit... smadrer mig eller sådan noget. Ja, lad os så se. Tenek, det var kraftig min dårlige en, Kenny. Hej, godt. Ja. Det var derfor, jeg savede, så jeg kunne gøre det om. Jamen, det er random. Ja, men altså... Det er ikke, det er, altså, det er ikke sådan, det er der hver gang. Det kan du huske, det gjorde vi. Nej, vi har aldrig gjort det. Jo, vi har gjort det en gang. Vi tog den samme, og så var det ikke det samme noget i. Nej, men faktisk, vi brain juice, hvilket forbedrede for os dengang, men altså, det er faktisk trist, vi ikke opgraderede, hvad den hedder, du ved godt, at vi ikke opgraderede festen før, fordi vi kunne have fået en masse festkill, har jeg godt? Festkill? Ja, men jeg må sige, altså den der var, altså den der med keeperen, hvor jeg gik ind der, hvor jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Så jeg vidste, hvad den sidste keeper var. Men jeg vidste... Ja, jeg kan huske, du stod bare der. Lad os se. To. Jeg kan ikke gøre det. Ja, nu må du være fået den sat på. Hvor fanden skal vi gøre her? Nu skal den nå. Der var nogle døren, jeg ikke tjekkede inden, altså hvor, fordi du sagde, at jeg skulle bare løbe rundt. Kan du huske det? Så vil jeg også være, at du bare kan løbe udenfor nu. Hvor er den ovenpå? Jeg tror, den er ovenpå. Så. Der må jo være en mening med det. Hey, der var noget der. Sådan ser det så. Det er en stige. Så står Rubik lige deroppe. Jeg synes også, det var fedt dengang, hvor jeg døde. Kendis! For helvede, du må ikke knække den der. Du kan ikke knække den. Pas på med at... Ja, det var derfor. Øksene blev fændes. Jamen, det er det, altså. Men den var godt gemt. Det er så min. Ja. For du kunne ikke se. Du så den, men... Og du fik heller ikke en indikation, at du kunne kaste ild på den. Men det var bare sådan, lige pludselig stod han bare op. Jamen altså, ja, altså og så det... Og så kendte Nikon bare, så trekantede man bare. Den der, den døde ved, hvad hedder han, Rubik, det var fedt, fordi jeg havde sagt, at nu går jeg nok ind, og så bliver jeg bare smadret af Rubik. Eller et eller andet, og så gør jeg det. Det skulle du ikke have sagt. Ej ja, det var altså... Det var test, så altså godt ud, altså der, hvor jeg bare kom ind og spørger. Også den der, den døde, du havde ved Rubik. Der var overhovedet ingen, det Nej, det er ikke som om, at du ved, at du får sådan en indikation lige pludselig, så kommer du bare. Det er ikke som om, for eksempel... Ja, det blev ikke så godt. Hvad for noget? Ingenting blev sort og hvid, ja. Nej, jeg ser... Eller jo, det gjorde det. Der. Er det ikke? Shotgun shells. Prøv lige at se, om du kan pumpe den ned. Nej, det var... Den eneste ting, du kunne gøre, det var at gå tilbage til den gamle, men den... Jeg har den her bedre, selvom hun er to. Husk på, den er dernede et eller andet sted. Der, kan du se ham? Den er derovre. Se. Ja, spørgsmålet er, om du kan sætte ild til ham.